Hvad så sammen, velkommen til, mit navn Demo Chovo, og velkommen tilbage til endnu en episode af min FIFA 22 Sunderland karriere. Mine damer og herrer, i dag så er det simpelthen blevet tid til den længe ventede episode 3, som skulle være kommet i går, men som nogen af jer nok ikke ved, fordi jeg har sagt det til nogen. Jeg fik mit tredje vaccinestik i torsdags, og fredag, hvor jeg skulle optage den episode, som så skulle møde lørdag, der havde jeg simpelthen så dårligt, at jeg var ikke stand til at optage den episode, så derfor så optager jeg en dag lørdag, sådan så den kom ud søndag. Giver det mening? I don't know, en ting er sikkert, og det er, at den er kommet en dag senere, end den egentlig skulle, så det er jeg ked af. Håber, jeg kan leve med det. Men mine damer og herrer, det er simpelthen blevet tid til episode 3, og hvis I har set episode 2, så ved I, at vi står og mangler en udskiftende angriber. Fordi, at hvis vi går ind og kigger på vores trup, så kan vi så se, at hele startelveren er egentlig meget fin, og det er heller ikke her, jeg har lyst til at skifte noget ud, men ude på bænken, der har vi sammen med O'Brien her, som er en udskiftende angriber, 27 år gammel. Han er ikke gammel, han er heller ikke forfærdelig. Jeg vil bare gerne have en, der er lidt mere divers i forhold til ham med Stuart, fordi Stuart her, han har rigtig mange gode, egenskaber over sig. Det eneste, han mangler, det er dog en lille bitte smule pace, og der vil jeg gerne have sådan, at hvis jeg står lige pludselig og mangler en udskiftende angriber, som har pace, fordi jeg føler, at der skulle ligesom spejse noget op i angrebet, det er det, vi står og mangler for, at vi får for eksempel udlignet eller scoret overhovedet, så kan jeg ikke bare bytte O'Brien ind, fordi han er langsommere, og han er bare ligesom en steward, bare lidt værre. Jeg kan godt tænke mig en, der har noget andet at tilbyde en steward, sådan så at hvis jeg ikke føler, at det fungerer med steward, så kan jeg putte den anden, og så kan jeg lave et helt nyt hold nærmest. Så derfor så vil jeg gerne have en udskiftende angriber, som har det, som Stuart ikke har, og det er for eksempel sådan noget som, ja, pace, mest og alt. Og med det her, jeg har kigget på tre forskellige angriber, som jeg har set har rigtig god pace inde på SoFIFA. Det er Stephen O'Day, rigtig god spiller for Randers lige nu. Vi har en, Abdul Faisal Tabsoba her, jeg kalder nok bare for Tabsoba, og hvis det skal være, så har vi også ham her, Ugalde her. Now, Stephen O'Day er hurtigst alle sammen. Han har jo sådan en pace på omkring 85-86. Han er rigtig lækker at få ind, fordi han er sindssygt hurtig. Hvis ikke det virker med Stephen O'Day, kunne jeg måske godt prøve en Tabsoba. Og hvis ikke med Tabsoba, jamen så prøver jeg med en Ugalde, fordi Tabsoba han har lige omkring 80 i pace, hvor Ugalde har vist 77 og sådan noget. Så jeg prøver med O'Day, og hvis ikke det virker, Tabsoba og så Ugalde. Så en af de tre her burde virke. Jeg vil gerne lige prøve at se, om det er muligt at lege nogle af dem her ud. Nej, det vil det ikke. Det vil det. Okay, Tabsoba her vil måske være muligt at lege ud. Eller lege ind, mener jeg. Alright, så lad os prøve at se her. Vi starter ud med grundlæggende betingelser. Kan vi få ham ind på et... Jeg vil gerne have ham et år. Fordi jeg tror et år, det er mere end rigtigt at finde ud af, om han er en, vi skal købe i fremtiden. En 80-20, vil det er i orden. Jeg vil ikke begynde at argumentere imod, at jeg skal have 70-30. Fordi det vil bare gøre budet så attraktivt, som hvis det var en 80-20. Og desto bedre, desto flere penge du betaler, jeg tror desto større chance er det for, at han også kommer ind. Så jeg kunne egentlig lige bare tage en 100-0. Men altså ved jeg, at det er i orden. Men jeg tænker lidt, vi får ikke svar på ham før efter Wigan-kampen. Så jeg tror bare, vi spiller Wigan-kampen med det hold, vi har nu. Hvis vi lige kigger på, kalenderen her, så kan vi se, at vores kamp i dag, det bliver Wigan. Muligvis Sheffield Wednesday, det kommer helt klart an på, hvor det ligger hen. Fordi jeg sagde godt nok i sidste episode, at jeg først begyndte at simulere kampe hen i slutningen af september måned. Eller starten slash midten af oktober. Men jeg tror allerede, at jeg begynder at gøre det nu, fordi at vi skal også videre. Men altså Wigan, det er helt klart hold, som jeg kommer til at spille med, fordi de ligger på en 4-plads lige nu. Samtidig er det et nedrykkerhold, så de har sikkert en del at byde på. Deres mål er sikkert bare at gå direkte tilbage i championship. Hvorimod vores, det er selvfølgelig også at komme tilbage i championship, men vi har ikke rigtig været i championship noget tid nu, så ja. Så derfor kan vi komme til at spille det her mod Wigan. Og hvis vi kigger på deres hold her, så kan vi så se, at de har ikke Akin Fenwa inden. Hvilket som, jeg skal være lidt sige, det er lidt ærgerligt. Selvom Sam Vokes, deres angriber, tidligere Stoke City-spiller, han er vist heller ikke helt vildt hurtig. Så jeg tror ikke, jeg skal være for bange for, at de har god pace op i angrebet. Men stadigvæk, de har sikkert nogle af de kvaliteter, som vi ikke har. Men en ting er sikkert, det vil gøre gang med kampen. Og vi tager vores startende hold, vores første hold ind. Hermansen er i målet, forhåbentlig kan han gøre det bedre fra sidste episode. Han har ikke haft en fantastisk debut her i Sunderland, men nu vil vi se, om vi gør det bedre her. Så kan vi gå med dem her. Vi går i gang med kampen, og lad os bare se, om vi kan få taget 3 point. Vi sluttede rigtig godt af i sidste episode, så lad os prøve at se, om vi kan fortsætte momentum og vinde nogle flere kampe i dag. Og måske bygge en stor føring op i angrebet, på førstepladsen i tabellen. Men her går Gooch allerede. Okay, måske gør noget her, vi tager et træk ind. Nope, det kommer ikke til at ske. Masengo, din frækker. Jeg siger det bare, jeg gør. Lige siden den første kamp, hvor jeg dissede Masengo for at være lord, så har han bare været den bedste spiller i hele klubben lige siden. Han er jo vanvittig. Måske vi gør noget her. Masengo. Jeg ser en sådan, spiller helt op. Okay, lige meget. Pritchard! Come on! Okay, jeg skal være lidt sige, det var nok også lidt min egen den der, fordi jeg sigtede muligvis lidt for langt, nedad. Jeg prøvede at ramme ned i højre hjørne af målet.
I stedet for så prøvede jeg nærmest sigte efter, det ligner nærmest sigte efter hjørnefladen, men god damn, det var en stor chance, og der var bare et helt frit mål, bare med målmanden selvfølgelig, men damn, det kunne være en stor chance der, hvis jeg havde. Jeg tager gerne blame for den, det skal jeg ærligt sige. Det er ikke tit, jeg giver mig selv skylden for, det er altid EA's skyld. Det er i hvert fald sådan mit motto er, det er altid EA, der fucker op, det er aldrig selv. Men det er det, hvad jeg nok gerne går så langt at sige, det var min egen skyld det der. Måske vi gør noget her dog. Neil ligger til Broadhead. Broadhead, kan han komme udenom deres højre bak? Det kan han ikke, den er fucked, den der. Okay, Goose har da mistet lidt fysik her. Kan han gøre noget her? Tager træk ind. Ja, Goose, kort i hjørnen. Den er den virkede FIFA 24. Den virker ikke længere. Målmændene, de har da mistet fået hjerneceller, men jeg siger det bare ikke, og Goose. Det er ikke dårligt. Godt nok lidt ærgerligt. Det ligger også ret tæt på målmanden, skal jeg sige, men bedre end ingenting. Skal der noget her? Broadhead. Ligger en bold til Masengo. Den ligger ikke rigtigt til Masengo. Åh, kom så. Så er der lige pludselig plads her. Der er ikke rigtig nogen indover, så vi er nødt til at spille os ind. Og det var lige ved at fuck op der, men det lever jeg nu. Pretty shot. Ligger den til Goose. Og Goose laver et lille tab ind. Jeg ved ikke, jeg skal være lidt sikker. Jeg prøvede at banke den over til venstre, fordi målmanden vil hoppe ned til højre. I stedet for så laver Goose bare et lille tab. Der ligger ind i højre, hvor målmanden der hopper den hen. Oh my god, men jeg siger det bare godt. Det kunne virkelig have været fucked, men Goose han ved, hvad han laver. Og there we go. Så står der 1-0. Jeg skal altid sige, at jeg var bange for at lave den aflevering der, fordi jeg var bange for at være offside. Og så laver han det tab ind der. Og selv målmanden hopper ned efter den. Han hoppede i den rigtige side, men somehow får han den ikke. Og jeg ved ikke helt, hvordan det der tab ind der, det fungerede. Men ved du hvad? Et mål er et mål. Og there we go. Det var lige på kanten til at være den kedeligste halvleg det der, men ja, Goose, han gør det, og there we go. Så fører vi fandme. Lækkert. Kan vi allerede gøre det her igen? Der er no way. Stewart til Broadhead. Der ligger der nu. Vi lægger en høj bold op her til Stewart. Stewart kommer ind og får ikke taget fat i den, fordi han ikke har noget fysik. Det ligger der nu. Goose. Okay, det er en forfærdelig aflevering det der. Jeg siger det bare ikke godt. Det er næste lige før, vi skal have en udskiftet angriber, men en startet angriber, fordi Stewart har ikke lavet en skid for os. Han har scoret 2 mål, og det er mål på, hvor der bare har været helt åbent. Og han har virkelig ikke lavet nogen gode aflevering. Altså, det der er godt. Det viser, at hvor dårlig Stewart han egentlig er. Alright, here we go. Broadhead. Der er plads. Lægger en bold ind til Pritchard. Pritchard. Er det bare ude herudfra, vi skyder? Det er det, men den bliver blokeret. Vi får dog et hjørnespark, men ja, jeg ved ikke, hvorfor jeg skyder for. Det plejer ikke at virke. Winchester, er det dig? Er det dig? Damn, et skud. Først og fremmest, det var ikke meningen. Altså, jeg siger, at det var meningen, jeg skulle skyde med ham, men jeg har aldrig nogensinde regnet med, at jeg faktisk ville få den vendt og ramme mod målet, uden blive blokeret, men lækkert. Ej, okay, jeg siger det bare godt, målmanden burde ikke være så god her i League One. Men skuddet fra Magidi, det er, jeg lige bytter mig ind, og han laver allerede et vanvittigt skud der, mere end Pritchard har lavet den her kamp her. Ej, det er simpelthen, oh my god, thank god for, at deres angriber ikke kunne finde ud. Come on! Alright, kom så Winchester. Kan vi lave noget her? Måske Stewart. Jeg ved ikke, om han er høj nok. Ved du hvad, vi prøver hele vejen ned. Nope, det var ikke hele vejen ned. Okay. Jeg ved ikke, hvad det var, men det var lidt kønt. Hvad skal nu være der? Broadhead her. Broadhead. Ligger til Stewart. Stewart bliver taklet. Vi får et frispark. Okay. Nå, jeg er ikke god til frispark i det spil her, men hvis jeg skal have chancen for at score et frispark, så skal jeg på den her. De får ikke noget. De får et rødt kort. Okay, sindssygt. Hvem er god til frispark? Det er Magidi, men fra den vinkel der, så ved jeg ikke, om han er lige den, jeg vil til at skyde. Sådan der. Sådan der. Antiklimatisk og heldigste. Der er sidst en ting, jeg er træt af, og det eneste, jeg er træt af, går ved at spille som Sunderland, det er, at når man er på hjemmebane, så skal man høre på den der fucking Sunderland-sang hele tiden. Og der kommer til at stå, oh my god, Hermansen redder en bold. Thank the Lord. Jeg sad, hvor jeg snakkede om, hvor irriteret jeg var på at høre på den samme Sunderland-sang hele tiden. Jeg siger bare godt, det er som om, at Sunderland, de har to, hvad hedder det, slagsange, deres tilskuer, de synger. Og det er den samme om og om igen, det bliver man træt af. Og så kommer den der redning der fra Hermansen lige pludselig ud af det blå, så ja, okay. Sindssygt. Og there we go. Bum, væk med den bold der. Broadhead, få den væk til O'Brien. Kan vi lave noget her måske? Nope. Sådan der, Hermansen har den 3 minutters tillægstid. Det er måske lige voldsomt i forhold til, hvor let der egentlig er sket. Men hvis I bare kan holde boldbesiddelse, så vil det være tilfredsstillende, fordi så kan I bare sætte den her kamp ud. Og there we go, 1 minut tilbage. Så bare hold bolden. Der er ikke nogen grund til at spille op af. Der er faktisk ikke nogen grund til at spille op. Vi spiller bare hernede. Det kan godt være, det er lidt pussy det her, men jeg skal have de 3 point.
Og there we go, der bliver fløjtet, og vi vinder kampen 1-0. Og ja, meget fortjent. Vi burde nok egentlig have haft et mål til 2-0, men men ja, det er derfor, vi bliver til at have noget. Jeg tror også, hvis vi havde pace op i angrebet, kunne vi have scoret flere mål. Og det er derfor, det bliver spændende at se nu, om og vi bare får afvist det der, hvad hedder det, lånetilbud på, på ham, der tabte soberne. Men ja, kig lige der. 13-4 skud, vellykket afleveringer, 102 til deres 78. 60-40 boldbesiddelse, vi var bedre end Wickham i dag. Og heldigvis får vi også de 3 point, vi har fortjent. Men her går vi nemlig her moment of truth. Dagen efter, så der er muligvis kommet en besked for, at ja, Leia tabte sober afvist. Hvilket så pisse irriterende, fordi at, jeg gad vildt godt have ham. Men ja, det kommer nok ikke til at ske, men vi betaler hans pris. En ting, der er åndssvagt, det er, når han afslår et lånetilbud, så burde der være en mulighed, der gør, at vi kan købe ham med det samme lige efter. Eller komme med i hvert fald købstilbud. Men i stedet for, så skal vi bare vente. Og det har jeg, det magter ikke. Jeg vil gerne have en angriber nu, men jeg ved ikke, hvad man skal gå efter her. Ablin her, han kunne selvfølgelig ikke skifte, hvis det var noget omkring det. Altså det vi gør nu med dem her, det er, at jeg vælger at prøve at købe vores kære Ford Fofana her. Fordi at jeg kiggede på sådan noget som Ugalde, og selvfølgelig også, hvad hedder det, hvor var han er der, Ugday. Dem havde jeg kigget på, men de er måske lidt for gode, og nok også lidt for dyre til, hvad jeg kan købe. Fordi jeg mener, at det her er 67-rated, og Ugalde han er 68-rated og sådan noget. Hvorimod ham her, Fotofana, han er 64-rated, han har stadig ikke god, hvad hedder det, god pace. Så jeg tænker, vi kan prøve, okay, vi prøver at lege ham igen. Hvis vi får det afvist, så kommer det dagen efter. Så vi kan lige vi får svaret med det samme på, om han vil overhovedet komme. Så vi går et år, og bare for, jeg håber, synes det virker, men lad os bare køre 100-0. Og så se om det vil virke. Om det kunne gøre, at han måske kom til for Fofana. Altså igen, han får ikke noget spilletid i PSV, men bare fordi han spiller i PSV, så har han nok ikke lyst til at skifte. Og nope, der kommer det. Så fordi han spiller PSV, han har ikke lyst til at skifte. Havde han spillet i hvilken som helst anden klub, der lagde lavere end PSV, havde han nok godt kunne komme over til os. Men jeg forstår det Sunderland. Jeg kommer til at prøve en mand fra Ugalde her, fordi han er 66 rated. Og lige meget. Okay, så lad os prøve at create nogen. Ugalde gider ikke skifte. Hvad med O'Day? Vi kan det mindste byde på Stefan O'Day. Jeg siger det, hvad jeg gør. Hvis jeg får O'Day, så bytter ham ind i stedet for, hvad hedder det, Jackie Stewart med det samme. Når O'Day står til en 1,6 muligvis. Vi prøver 1,6 med en videre salgsklausul på 10. Og se, om de vil gå med på det. De vil gå, okay, jeg, de vil gerne have 1,5 eller 1,15 plus Gooch. De får ikke Gooch, det er en ting, der er 100% sikkert. Fordi jeg vil gerne beholde Gooch. Men jeg vil gerne skyde den her op på 2. Og så ikke nogen, hvad hedder det, videre salgsklausul. De vil gå på 2,2. Okay. Ja, hvad med 2? Og så bare 2. Kan vi komme ned på 2? Nej. Bro. 2. Okay, det er godt nok små penge, vi snakker nu med godt. Jeg håber, altså hvis han kører op en gang til, han går med på 2. Fedt. Okay. Måske lidt mere, jeg havde regnet med. Håbet for, men hvis det er det, der kan hjælpe vores sæson videre, hvis det kan gøre det bedre, nemmere at score mål, så tager jeg det. Okay, han går med til en rotationsrolle, hvilket er lidt voldsomt i forhold til, at der er 67-rated. Det kan også godt være, at det er et gammelt, hvad hedder det, Sofie, vi kigger på, det skal jeg kunne sige, men vi accepterer ingen frihedsrolle, og hans økonomi, han kører 5.000 foran om ugen, alright. Så vi prøver ikke at give ham mere eller mindre, vi prøver at køre 5k også, og se om han går med på det. Det vil han gerne. There we go. O'Day er simpelthen den nye angriber, og hvis I lige kigger på, hvad hans værdi er, det kan vi ikke se her, før vi er på truppen. Hans værdi, hans overall er 65, okay, så han er lavere. Ved du, det er fint, fordi så har jeg mindre grund til at bruge ham inden til at starte med, selvom jeg kunne næsten allerede godt tænke mig at få ham til at starte med, fordi han har 88 pace, og han har det, som Stewart nok ikke har. Men der går med dem her, Stephen og Day. Jeg ved ikke, om man kalder ham for Stephen eller Steffen, fordi han hedder ST. Han hedder Steffen og Day, fordi det er jo PH, som er F. Hvorimod Stephen, så er det STEVEN. Men nu er det STEPHEN, ligesom er det samme som STEFFEN. Giver det mening? Jeg kommer til at kalde ham for Steffen og Day, for det den hedder. Det kommer nok også til at blive alt, hvad hedder det, business for det her vindue her, fordi at jeg kan nok ikke købe flere spillere, men der bliver solgt nogen. Ellers så kommer jeg nok ikke til at lave mere biz, fordi at hvis vi kigger på vores, hvad hedder det, hvis lige hurtigt gør, kigger på vores økonomi, så kan vi se, at vi har 800.000 plus 11.000 i budget, så vi kan nok godt købe noget, men det vil være noget, der, det er bare en reserve, I guess. Hvem er han? Er han startende centerback for mig? Ja, yeah, okay. Jeg har bare glemt, jeg havde en centerback, der hed Doyle. 2,2 er ikke helt dårligt. Det er så også, fordi han er 17 år gammel, men han kan blive bedre. Han kan blive bedre, for hvis han er 17, så har han sikkert også rimelig godt potentiale. Så jeg beholder Callum Doyle, for nu i hvert fald. Det kan være, at jeg sætter ham en gang, det skal jeg kunne sige. Og gode nyheder med dem her, det er, at vi har faktisk allerede gennemført en af vores main målsætninger, og det er, at vi skal erstatte 3 spillere fra holdet, og jeg gætter på, det er Masengo, Hermansen
Og ja, O'Brien her som udskifter, selvom jeg siger det bare ikke gør, det kan nok også godt være, at når jeg har spillet, når jeg har skiftet O'Day ind i næste kamp, for helst, han kommer til at starte på bænken, men det kan godt være, at når han kommer ind, og han så lige pludselig spiller bedre end Stewart, kan det godt være, altså jeg siger det bare ikke gør. I skal ikke blive overrasket, hvis lige pludselig O'Day starter og angriber frem for Stewart, fordi jeg synes virkelig ikke, Stewart han har været noget at hurra for, men ja, forhåbentlig så kan O'Day gøre det bedre, det må vi se. Men vi er i hvert fald klar i vores målsikker. Det næste er, det er, hvad hedder det, opnå en stige på 7 sejre uden nederlag i hjemmekamp i denne sæson. Og der har vi allerede to. Jeg ved ikke, om det skal være i træk, eller om det bare skal være i alt. Jeg tror, det skal være i alt. Og lige nu, der har vi 2 ud af 7, fordi vi har spillet 2 ud af 7. Ja, vi har allerede spillet de to hjemme i en kamp. Og vi har haft rigtig godt gang i vinduet. Vi har brugt 6,7 millioner og fået 5,1 ud, hvilket som er rigtig godt. Og det er klart, vi har haft klart meget mere gang i vinduet end alle andre. Og jeg er tilfreds med vores transfervindue. Vores hold skulle meget gerne kunne rykke championship, og vi skulle også meget gerne kunne kæmpe med om det. Selvfølgelig kan vi det, vi ligger på nummer 1 lige nu, vi har allerede slået Brigham og Brigham Athletic. Og nu skal vi spille mod Sheffield Wednesday, som nok også er et tophold. Det må vi se til. Inden vi skal det dog, skal vi lige se, om der er nogle af de spillere her, som der har noget potentiale. Der var intet fra Skotland. Er der noget fra England? Det er spørgsmålet. Det ser det heller ikke ud til. Det ligner pisse alt det her. Ja. Der er ikke noget på vores, talentspejlerapporter for i år, for den her måned, så ja. Der kommer et bud her på Aiden O'Brien, godt nok lidt sent, men 740.000 fra Houston, Houston Dynamo. Jeg accepterer den, fordi han er blevet reserve nu, efter O'Day er kommet ind. Det er godt nok lidt sent, at det ikke kunne komme tidligere, men det er, hvad det er. Jeg kan godt bruge de 740.000, så ja, O'Brien ser ud til at smutte nu. Vi kommer til kampen mod Sheffield Wednesday, som er en kamp, jeg kommer til at spille. Men det kan godt være, normalt så vil jeg måske simulere den her, men igen, jeg synes stadig, vi er lige lovligt kort ind i sæsonen, før jeg kan begynde at beslutte det her. Så det kan godt være, efter Wednesday, så kan det være, at jeg begynder at kigge på, okay, alle ude for top 8, dem simulerer jeg. Men Wednesday, jeg vil gerne spille et kamp her, fordi vi er trods alt kun 5 kampe i sæsonen, så vi kommer til at spille den her. Nå, jeg ved ikke, om det bliver sidste kamp for episoden, fordi vi har haft noget business at kigge til med to lånespillere, vi prøvede at få ind, som ikke virkede samtidig med, O'Day. Så det kan godt være, at vi kun kommer til at spille de to kampe her. Men vi har i hvert fald lige et pressemøde her inden Sheffield Wednesday. I vandt den knepen sig 1-0. Det fik jeg lov til at læse, det er i orden. Har holdet det, der skal til for at score flere mål i dag. Håber jeg efter købet af O'Day, men altså som jeg selv siger så mange gange, en sejr er en sejr. Og jeg er ligeglad med, om det er 1-0, det er 5-0. Når det hele er slut, så får jeg stadig 3 point, uanset hvad. Det har været en rutsjebanetur for dig. Okay, så begynder vi at have tabt en kamp, men til gengæld vundet 4 andre, så har det jo bare været en rutsjebanetur. Vi ligger nummer 1. Jeg ved ikke helt, hvor der er journalisten med det her. Transfer lukket, er du tilfreds med truppen, som det sidder nu? Det håber jeg. Det håber jeg virkelig. Men igen, vi skal længere ind, før jeg kan begynde at virkelig se, om jeg er tilfreds. Lige nu er jeg er tilfreds med den start, vi har haft. Men jeg kan stadigvæk godt nå at blive utilfreds, hvis vi lige pludselig begynder at tabe en masse kampe. Men jeg håber, at købet af O'Day, det kan hjælpe på vores mål, I guess. Vi skal i hvert fald kampe kampen her mod Sheffield Wednesday. Og fordi at League One, det er lavet så fantastisk, at når der er landsholdspause, så holder League One ikke pause, hvilket som ikke giver nogen mening, så mangler vi vores centerback og vores højreback. Så jeg tror, vi putter en Willis ind i stedet for Ryan. Jeg kunne også godt fyre Frederik Alves. Ved du, jeg prøver Frederik Alves i stedet for. Men spilleren er væk på landsholdstjeneste, og kan derfor ikke vælges. Det er derfor, jeg prøver at bytte ham ud. Har de stadig... Yeah, come on. De har stadig ikke fikset den her bug med, men ikke kan... Så jeg kan heller ikke bytte Winchester ud, vel? Nej. Okay. Så jeg er nødt til bare at spille kampen, og så må jeg udskifte automatisk, fordi at jeg kan ikke selv vælge, hvem der må komme ind på centerbakken og højrebakken, fordi det er sådan, det er lavet. Så det kan godt være, at der kommer en angriber ned til at spille højrebakken, det skal jeg ikke kunne sige. Vi skal i hvert fald i gang med kampen, mine damer og herrer, og jeg vil gerne lige se, hvem der er blevet sat ind. Det er Willis, okay, ham centerbakken spiller gerne med hen, og så en Huggins her, som er kommet fra reserven eller hvad? Jeg tror muligvis, han må være kommet ud fra som reserve. To be honest, det passer fint nok, fordi vi har ikke en udskiftet højrebakken. Så Huggins er måske den, der passer bedst. Og selvfølgelig Willis. Så ja, det er fint nok. Dog skal jeg stadigvæk sige, at det er irriterende, at jeg ikke selv kan få lov at bestemme det. Men jeg havde nok kørt noget samme stil som det der. Jeg havde dog puttet Alves i stedet for Willis. Men han kan altid blive byttet ind til senere. Men en ting jeg vil sige om dem her, og det er, at vi skal i gang med en kamp her imod Sheffield Wednesday, som jeg tror, vi kan vinde. Selvom Sheffield Wednesday det er nedrykker for championship, så ligger det på en 14. plads. Så det klarer den ikke særlig godt. Så måske så kan vi vinde ret nemt. Det kommer an på, hvordan vi spiller. Vi kommer selvfølgelig også til at se Stefan O'Day i aktionen senere hen. Men det bliver først i anden halvleg her. Og starter ud med gul kort til Sheffield Wednesday. Nice. Okay. Stewart. Kan han gøre noget her? Han bliver godt nok holdt ude her. Men hvis vi laver et indlæg der,
som ligger... Ja, der er ikke rigtig nogen spil til dagen. Der må man takle lidt egen forspiller. Things you love to see. Oh my god! Stiv! Ja, godt taget ned, Stuart. Godt taget ned. Nu skal vi sidde og være pessimistisk, vel? Men hovedstød i det spil her, det minder mig utrolig meget om hovedstød i FIFA 20. Det var ikke eksisterende. Men måske vi gør noget her. Pritchard her. Lægger en bold til Stuart. Stuart til Masengo. Tilbage til Stuart. Stuart. Lang hjørne. Og det var ikke det lange hjørne. Okay. Det er i orden. Lige på målmanden. Den var ny. Den var rigtig ny. Oh god. Oh god. Oh my god. For det vigtige dårlig stod der. Hermansen var i gang med at lave den der Superman-redning der. Men den virker heldigvis ikke. Måske vi gør noget her, though. Broadhead. Okay, den skulle have været til Stuart, men det er i orden. Så, Sirken her. Kom med op. Vi prøver et indlæg, selvom hovedstødet er ikke rigtig så godt lavet. Og det der, det var heller ikke... Jeg ved ikke, hvorfor det var... Det lignende der med Stuart, han prøvede at sparke til den der, hvilket som ikke rigtig gav nogen mening, men her vi går. Broadhead. Lægger han til Pritchard. Pritchard. Lægger han til Neil. Neil stadigvæk. Mister bolden, dog. God damn. Havde du brug for at... Hermansen får så skarpe vinkel, så er der virkelig brug for at tage den og give med et hjørnespark. Oh my god. Forfærdelig blokering, eller forfærdelig, hvad hedder det, clearing. Oh my, kan vi få bolden væk? Jeg siger det bare godt, der er intet, der lykkes for os lige nu i forsvaret. Men den her clearing der, forfærdelig, som ligger lige tilbage i Sheffield, som skyder, og heldigvis så kan Hermansen redde en bold. Wow, jeg siger det bare godt. Det er vildt nok at tænke på. Wakeham var meget nemmere, og de ligger på en fjerdeplads, da vi spiller mod dem. Sheffield Wednesday ligger på en fjerdeplads. Det føles lige pludselig som et helt andet hold, som er meget sværere. En ting er sikkert, det er, at jeg er træt af at se på Stuart nu. Så nu kommer Steffen Day ind her i anden halvleg, og forhåbentlig så kan han spice ting lidt op. Giv mig det, som jeg har brug for at være indgrebet. Han er der, nummer 22. Steffen Day. Jesus, han er hurtig. Okay, here we go. Gooch, han har haft en rigtig god episode til videre. Kan han lave noget, der er... Oh my god, oh my god, here we go, here we go, here we go, here we go! Bum! Skyd den! Nope. Jeg siger det bare godt, man kunne se O'Day langsomt komme længere og længere op, men så snart han rørt forsvarsspillerne, så løb han bare lige så hurtigt som den, hvilket som er en ting, der ikke rigtig giver mening, at han ikke bare kan løbe fra forsvaret. Men det er sådan, det lader. Det er samme, hvis du spiller en dyb bold, og du løber... Du kan lidt se, at din angriber, han er meget hurtigere end deres forsvarsspiller. Så snart han går til forsvaret, så løber han lige så langsomt. Og det var det, O'Day han gjorde der. Så det kunne have været et mål, hvis O'Day han havde bare fortsat med at løbe forbi forsvarsspillerne, men... Ja, sådan er FIFA bare glad, I guess. Jeg siger det bare, I gør. Jeg savner de FIFA, hvor det var, at hver eneste gang, jeg spillede mod modstanderen, så var det ikke som at spille mod Barcelona. For jeg, de laver altid deres, hvad hedder det, sindssyge samspil op i vores forsvar, så det er umuligt at tage den. Og there we go, 1-0. Forfærdelig clean igen. Jeg har ikke lyst til at sige, at vores forsvar er forfærdeligt, fordi... Jeg tror, det er uanset, hvilket forsvar man har, så vil det der ske... Det er bare ærgerligt. There we go. 1-0 til Sheffield Wednesday. Det er fortjent, dog. De spillede bedre end... De har spillet bedre end os. Det er bare irriterende, at de ikke kan score på en chance, som de rent faktisk har fortjent frem for den her. Men det er vi der. Here we go. Hawkins her. Endnu et frispark. Og endnu et gult kort. Oh my god. Let's fucking go. Oh my god, hvor jeg er glad for, at deres forsvar står lige så åben som en fucking karton mælk, der er blevet drukket af om aftenen klokken 9. Oh my god, hvor er det vigtigt. 2-0. What? 1-1. Sig det bare godt. Den bold er for O'Day. Den er fin. Men det træk, hvad hedder det, Gusen tager, det virker hver gang i FIFA. Det er legit. Jeg tror legit. Det er ting i FIFA 22. Det er, at du tager et lille træk rundt om forspilleren, og så løber hen og skyder over. There we go. I 80 minutter gør vi til 1-1. Det er ufortjent helvedes til. Men det var deres mål også. Så vi står lige. Oh god, vi kommer til den kamp nu, og de ligger presser lige nu. Måske vi kan gøre noget her, hvis vi kan lægge en dyb bold, det kan vi ikke. Det er i orden. 1-1, ufortjent, at vi spiller 1-1, men igen. Jeg spørger bare lige EA et rigtigt spørgsmål. Hvornår har I nogensinde set et League One-hold spille så godt samspillet som Sheffield Wednesday? Det giver ingen mening, men det er, hvad det er. Vi spiller 1-1. Og ja, boldbesiddelsen taler for sig selv. Vi havde ikke fortjent et point i den kamp, der vi fik det. Men igen, det er også urealistisk så godt, de spillede. Det giver ingen mening. Men det er jo godt med dem at have. Nu har vi altså også for den her sæson haft et resultat, som hedder, både vi har tabt en kamp, vi har udgjort en kamp og vundet et par kampe. Og ja, jeg er en af meget godt tilfredse. Hvad er det, Seager? Ron her, han kom med, eller Hoffman her, han kom med en besked, hvor han er lidt irriteret over, at... nej, vent.
Nej, det har ikke engang med noget spilletid at gøre. Det er hans kontrakt. Nej, det er sådan en blanding om kontrakt. Hans kontrakt løber start ud, og det virker til, at der ikke rigtig kommer til at ske noget. Og det er fordi, at Hermansen, han har taget hans position. Fordi jeg skal være lige sige, at Hermansen havde en forfærdelig episode i episode 2. Men han har reddet en del bold i den her episode her. Så det kunne faktisk godt være, at jeg skulle overveje at sælge. Hvad hedder det? Nej, han er okay. Han er lånt ind. Okay. Han bliver nok på et eller andet tidspunkt trukket tilbage fra Bayern. Det kan godt være, det der ligger. Jeg er lidt ligeglad med ham lige nu, hvis han er lånt. En ting, jeg har sikker med dem her, det er, at O'Brien er blevet solgt. Hvilket som betyder, at han nok højst sandsynligt til januar smutter for 500.000. Og så har vi Hoffman her. Det er, ja, og jeg skal nok højst sandsynligt. Fuck det der. Han er ligegyldig. Han er lånt ind, så jeg giver ikke rigtig en til store omkring ham. Han kan få noget spil til den kamp her med dem. Vi har en kamp her imod Accrington Stanley, og vi har vores første hold tilbage. Og ved du hvad, der kan Hoffman få lov til at spille. Accrington ligger på en, hvad hedder det, en 8. plads. Så jeg tør nok godt at simulere den her kamp. Men jeg tror faktisk også, O'Day han kommer ikke ind her, for jeg er bange for, at det kommer til at ændre for meget på vores overall. Men here we go, vi hurtigt kamp mod Accrington. Og mine damer her, vi spiller 2-0. Stewart scorer 2 mål. Alright. Så når han ikke kan score for mig i de kampe, jeg har spillet, så kan han score i simulationskampe. Ah, fantastisk. For bud her på Corey Evans, 31 år gammel spiller, som er reservespiller. Han skal spille til Christiansund. Ja, lad os bare sælge ham. Vi kan få lidt penge ind for ham, så det vil jeg gerne tage imod. Ja. Vi har endnu en situationskamp her med damer her imod Fleetwood, som legit ligger på en sidste plads. De ligger på 22. pladsen, så den hurtigt simulerer jeg også. Og den gang, så tænker jeg, i stedet for at fyre Hoffman ind, så fyrer jeg Steven O'Day ind her i angrebet til at starte med. Så det er det, vi kommer til at gøre her. Så vi hurtigt simulerer kampen mod sidste pladsen. Vi skal meget gerne vinde den, og det gør vi også 2-1, Gulls og Sirkin scorer. Det er irriterende, at når jeg har Steven O'Day ind i situationskamp, så scorer han ikke. Men Stewart han kan score i hans simulationskamp. Det er irriterende. Men vi vinder kampen, og det er det vigtigste. Og jeg siger det bare, ikke? Siger det bare. Vi begynder at forme et lille hul nu ned til andenpladsen, hvilket som er lækkert at se så tidligt. Vi har næsten bedste forsvar. Vi har det andet bedste forsvar sammen med Crew Alexander, men somehow Lincoln City, de har kun lukket 4 mål ind, hvilket som er ret imponerende. Vi har dog været det hold, der har scoret flest mål. Så det er altid noget. I hvert fald med dem her, vi kommer til sidste kamp for dagens episode, som bliver imod Bolton Wanderers. Vi har lige fået en masse beskeder her for en masse afsluttede reporter på nogle spillere, og udviklingsplanen her for Goose, som lige er gået i 68, hvilket som er lækkert at se. Men ja, vi har en kamp mod Bolton, som bliver sidste kamp for dagens episode, og lad os bare komme i gang med den. Det er lige frem til Smojo her. Vi kommer ikke til spilkampen imod Wigan før næste episode. Grundet årsag er, at jeg ikke vil have den her video blive for lang. Så derfor så kommer Wigan-kampen til at blive det første næste episode. Så der er ikke så meget at sige. Hvis I godt kan lide videoen, smid gerne like. A nye ekstra, hvis du vil gøre det. Og så ses vi til næste episode. Peace.